Men folk de vidste jo, at jeg havde stukket meget af, så faktisk med det samme, der fik jeg at vide, at der ville ske en flugt nu her. Jeg skulle melde mig til den grillfest, der skulle ske om søndagen. Så fik jeg så at vide, at vi kom hul i muren. Alt var planlagt, godt og grundigt. En hjælper udefra skulle stjæle en gummiged på den pågældende søndag i Hedehusene. Og straks kørte den de 15 kilometer til Vridsløse Lille Statsfængsel. Så det om søndagen, da der var grillfest og sådan noget, der sad vi jo måske 70-80 fanger derude. Men vi nåede at være ude på gårdturen i 3 timer, uden det skete, fordi at, der sad en betjent over i det hjørne der, hvor den skulle køre igennem. Så de var nødt til at udsætte det. Så alle folk de begyndte at forsvinde ind der efter 3 timer. Og jeg skulle faktisk også til at gå ind med, hvor Lars lige sagde til mig, at du skulle ikke gå ind, fordi nu sker det snart. Søndag kl. 16.45 i sommeren 1995 var gummigeden klar til at brage igennem ringmuren til Vridsløse Lille Statsfængsel. Så kunne man høre gummigeden komme ind, hvor man bare kunne høre, ligesom en stor lastbil, der kørte stærkt. Og så lige da man hører det der kæmpe brag der, det giver genlyd hele gården jo, ikke også? Så er det ligesom, at man ser det i langsom gengivelse, hvor der kommer sådan noget pus ud mellem alle murstenene. Og så lige pludselig så kommer der så en skovl igennem, og så graver den bare hele muren op jo. Og så løber vi bare dernede alle sammen jo. Inden støvet fra murbrokkerne havde lagt sig, valgte 13 fanger at løbe ud i friheden. Trods den store fangeflugt er det en begivenhed, der har sat sig godt fast i hukommelsen hos Kriminalforsorgens sikkerhedschef Michael Gjørup. Altså hele planlægningen og skulle stjæle en gummiged for derefter at brage ind i en af vores ringmure, altså det må man sige, at det er da gennemtænkt. Altså, det skal ikke lyde som om, vi tager hatten af for dem, men jeg synes alligevel, så længe der ikke er mennesker, der er kommet til skade, det er faktisk det vigtigste for os. Så da vi kommer ud i det første stykke, der kan man ikke rigtig se noget og sådan noget, fordi vi fik så meget støv i øjnene og sådan noget. Så det første, jeg ser, så står der lige pludselig sådan en kameramand med og filmer og sådan noget. Billederne fra den største fangeflugt i Danmark i nyere tid blev vist i nyhederne verden over. Prøv at se, jeg kommer der. Der var nogle stykker, der råbte ja eller et eller andet, lige snart det var ude. Ja. Så har man det rigtig godt. Det er den største frihed, du kan få, det er, hvis din frihed er taget, så du selv tager den igen.